Yes. Jeg vil fylde harddisken op. Den er fuld nu. Så om der er cirka sådan 800-900 gigabyte tilbage. Skal jeg købe der sådan en, der nu gør, lige snart jeg har fået min førtidspension og lige betalt min regning. Fredag næste koster 900 kroner. Så nå, nu forsvandt klokken 10:15. Jeg er nået til, det når jeg ikke. Den kommer igen lige om lidt, fordi jeg kom til at rykke musen, så forsvinder den. Og der kom igen. Jeg er nået til episode 9, sæson 3. Så jeg er ved at være, der er 7 sæsoner, så jeg er ved at være, der er 26, så 13, sæson 13. Så er jeg hældt den igennem sæson 14. Jeg synes faktisk, den er den der bedste. Den der Deep Space Nine, det er i hvert fald den bedste serie, jeg har set nu. Der er altså kun to. Jeg har set den første fra 1968. Så har jeg set den før, den som jeg kan huske. Spaceship Enterprise. Kaptajn Kirk. Tror jeg han hed? Nej, det hed han ikke. Jeg kan ikke huske, hvad han hed. Jeg blander det sammen og sådan noget. Men der er 600 episoder på Netflix. Det er derfor, det tager så lang tid. Det er ikke fordi, jeg ikke ser noget. Det gør, han har gjort mange timer. De sidste mange dage, jeg har set mange timer. Men der er så også 175 episoder. Så har jeg taget mundfuld cola, men jeg har drukket simpelthen så meget cola i dag. Jeg har også spist og sådan noget. Jeg har spist rugbrød og en mulig også. Jeg skal spise den her dåse 2 på mandag eller søndag og sådan noget. Så, men det kommer til at tage mange måneder og sætte mig selv her. Flere timer gang imellem, så tager det altså rigtig mange uger for mig. Fordi jeg ser altså ikke 10 timer på en dag, altså. Jeg ser måske en time eller to en gang imellem. Så kan det også godt gå en dag og to, hvor jeg ikke ser noget. Altså jeg ser 2 timer en dag. For eksempel som i aften, så går der en enkelt dag eller to, hvor jeg ikke får set noget. Eller jeg kun ser 20 minutter eller sådan. Nå, det var alt for meget cola jeg fik der. Så, men den er så fyldt. Eller fuld. Så, men jeg har ikke brugt nogen penge på den kasker lige. Hele måneden, det er fordi jeg har nogle ekstra penge. De så mange af dem er brugt. Så problemet er, at der er så lidt, nej, det er ikke lidt penge, men det er ikke lidt penge, men altså 3-4.000 kroner er ikke mange. Det er, hvis jeg hæver 3-4.000 bare 2 gange om året, eller sådan, så skal jeg nærmest afdrage forfra. Ja. Altså der står lidt over 4.000 på den der kasker lidt. Så for eksempel hvis jeg er næste måned, eller for eksempel til oktober, eller sådan, hvis jeg er midten af oktober, nærmest om 2 måneder, hvis jeg er midt i oktober, hæver 4.000 kroner af pengeautomaten. Fordi jeg er træt af at have rundt uden penge og sådan noget, jamen så skal jeg jo nærmest afdrage forfra. Så det må jeg altså ikke gøre, så jeg må sagtens bruge penge, og så skal jeg bruge mest penge i fremtiden også. På alt muligt fjollet også, også drikke og gå mit båd, alt muligt mærkeligt. Men det skal så være mine egne penge. Det skal ikke være de der kreditkortpenge. Så det skal altså ned på 0 nu.
fordi jeg... Fordi jeg er snart 60. Lidt mere tid tilbage. Jeg løber hver måned, der går, der løber jeg jo tør på tid. Fordi jeg bliver jo ikke 200 år gammel og sådan noget. Jeg kan jo ikke bruge 10 år på at få orden på det her, så er jeg jo så nærmest 70 år gammel, ja. Så det er nødt til at ske noget de næste mange måneder og næste år, så er det nødt til at ske noget. Så, men jeg er også selv villig, jeg er selv villig til at gøre noget. Jeg er villig til at smide mine ting ud snart. Ja, jeg har smidt mange ting ud. Så smider man bare nogle flere ting ud. Så det er ikke nogen, det er ikke nogen penge med alligevel. Nej, altså alle de ting her for selv, det skal ikke bremse mig. Det her skal ikke bremse mig at flytte den lille etværelseslejlighed, så nu til at gå kasserne igennem igen. Og smider nu ikke, selvfølgelig smider selvfølgelig ikke sko ud og sådan noget. Så, men det må lige prøve at se. Altså ikke det hele, altså ikke fyldt. Det her, den er tom. Altså den var noget, og den er også tom. Den her er faktisk også tom kasse. Den der er der en sav og sådan noget i. Smider ikke sådan noget. Der er faktisk, der er faktisk de tre kasser, jeg er tomme. Det er nogen, jeg har taget fra, fordi det var sådan lidt masende. Til at holde det her, så faktisk de tre her tomme. Faktisk også den kasse også tom. Så. Så der er mange kasser der er tomme. Den er så fyldt med ting, og prøv at finde nogle flere ting. Smid. Så de faktisk er de bors, det er så de fire her tomme, 1, 2, 3, 4, så er der faktisk fire tomme kasser her. Den er helt tom. Der er mulige små ting i. Så er der faktisk fire tomme kasser der. Så er der faktisk tre tomme kasser her også, tror jeg. Så er der faktisk nogle der, så er der også en tom her. Også tom, den der tom. De to. Og to tommer, det er ikke nok. Det er ikke nok til at putte alle mine ting ned i. Så nu blev den lidt lang den her. Men jeg ser videre, så ser jeg på den hele tiden. Men jeg laver ikke de her Netflix videoer. Jeg laver ikke dem så tit, fordi jeg er gået død i alting. Ikke det her. Men jeg vil ikke smide min Anders Sandflade, vil jeg ikke smide. Ikke sådan lige nu. Det der er dubletter. Det er Anders Sandflade dubletter. Det er min computerchips CPU samling. Bruger heller ikke ud, heller ikke dampmaskiner og sådan. Smider selvfølgelig ikke ud. Og heller ikke Lego. Og heller ikke campingting.
Og heller ikke computer, så det skal jo heller ikke smides ud. Kamera og ting og sådan. Så. Yes. Men jeg vil gå i seng igen og se Netflix. Vi vil på det, at kopiere færdigt. Så jeg ser skam på det hele tiden.